Ja, mange tak for invitationen, og mange tak for at give mig mulighed for at fortælle om Ørsted, om Ørsted og om Svorum og om Jordens magnetfelt i det hele. I mit foredrag vil jeg prøve at overbevise jer om, hvis man kombinerer højteknologi med de mest avancerede teknikker for dataanalyse, så kan vi faktisk finde ud af, hvad det virkelig foregår i jordens dybe indre. Og jeg vil starte med at snakke om Ørsted-satellitten. Det kan simpelthen ikke gøres anderledes. Så vil jeg kigge på, hvad er de forskellige bidrag til jordens magnetfelt? Og hvordan kan man adskille disse bidrag? Og det gør man ved hjælp af en magnetfeltsmodel. Så jeg vil fortælle jer, hvad er en magnetfeltsmodel, og hvad kan man bruge den til? Så vil vi i den sammenhæng også se lidt på Ørsted-satellitens efterfølger, som er Swarm-satellitterne. Ja, og til sidst, noget mere spektakulært, måske alt mellem himmel og jord. Hvis vi starter med Ørsted-satellitten. Ørsted-satellitten har været Danmarks første satellit, og indtil nu Danmarks enestående satellit. Ørsted-satellitten har et enkelt formål, og det er faktisk en fordel. Den skal kun måle jordens magnetfelt. Og det er en fordel, fordi hvis man prøver at tage en almindelig satellit, som også gør alt muligt andet, og så skal den også måle magnetfeltet, så har man et problem, fordi selve satellitten plejer at være magnetisk. Men vi er jo interesseret i at måle jordens magnetfelt, ikke satellitens magnetfelt. Og derfor er det en fordel, hvis man har en satellit, som kun har det ene formål, som er magnetisk ren. Og det er også grunden, hvorfor vi har den 8 meter lange bom, for at komme med vores måleinstrumenter, disse magnetometre, langt væk fra satellitkroppen med batterierne osv. Fordi de er virkelig magnetiske. Ørsted-satelliten blev sendt op for 20 år siden, så det vil sige, at i år fejrer vi ikke kun 200 års opdagelse af elektromagnetismen af H.C. Ørsted, men også 20 års Ørsted-satelliten. Det passer ikke helt, fordi om 5 dage, nu på søndag, der kan vi faktisk fejre Ørsted-satellitens 21 års fødselsdag. Ørsted-satelliten blev sendt op i 99. Den er stadigvæk oppe i en bane på mellem 650 og 850 kilometer. Den var bygget til at holde i 14 måneder, men den har givet os data i hele 14 år. Og den findes stadigvæk deroppe, og af og til hører vi noget fra satellitten, men desværre får vi ikke længere nogen data fra. Hvis vi nu ser på selve opsættelsen af Ørsted-satellitten. Ørsted-satellitten skulle egentlig sendes op i 95, men den skulle sendes op sammen med en amerikansk satellit, og den amerikanske satellit, den var ikke færdig. Så vi måtte vente. Så skulle den sendes op i 98, det blev så udskudt. Første forsøg for at sende Ørsted-satellitten op var 15. januar 99, og det var en fantastisk aften, som I kan se. Alt var perfekt. 4 sekunder inden nedtællingen blev det afbrudt, fordi det var for kraftige vinde i det øvre luftlag. Så vi måtte prøve igen næste dag. Og næste dag igen. Og næste dag igen. Og jeg kan love dig, ja, at i disse dage, i disse uger, der var det måske ikke særlig sjovt at være med på Ørsted-holdet, fordi det blev gjort lidt grin af det, som vi kan se her. Men til sidst lykkedes det ved det ældre forsøg. 5, 4, 3, 2, 1. We have ignition and liftoff of a Delta II carrying the advanced range or the Argos, Sunset, and Orsted satellites into orbit for the United States Air Force, South Africa, and Denmark.
Denne raket her, den har nogle hjælperaketter, og det bliver kun brugt de første halvanden minutter. Og efter disse halvanden minutter, så var det brugt op, og så blev de smidt ud. Og det kan man se her. Airlift solids ramping up nicely. Coming up on ground-lit solid separation. And we have good separation on all six solids. Efter 4 timer, var Ørsted-satellitten op i den bane, som den skulle være. Så blev den sluppet fri, og så skulle vi afprøve de forskellige systemer. Og det mest spændende moment for forskerne, i hvert fald for mig, var 3 uger senere, den 15. marts, fordi der var det udfoldelsen af bommen. Og det er noget, som i virkeligheden tog en halv time. Vi har de første 6 meter, så har vi vektormagnetometer og stjernekamera, og til sidst har vi de sidste 2 meter med absolut magnetometret. Ja, vi har altså fra Horse Ørsted, den Ørsteds opdagelse af elektromagnetisme for 200 år siden til Ørsted-satelliten. Og hvad kan vi bruge det til? Det har jo lange været kendt, at jorden er magnetisk. Faktisk er det sådan, at Elisabeth den første livslæger, William Gilbert, han skrev en hel bog om jordens magnetfelt, og i den bog står det, at jorden i sig selv er en kæmpe magnet. Men man skal ikke forestille sig, at vi har en stangmagnet i jordens centrum. Det er simpelthen ikke muligt, fordi det er alt for varmt. Og nu kommer H.C. Ørsted ind i billedet. Fordi Ørsteds opdagelse var jo, at hvis vi har en elektrisk strøm, så har vi også et magnetfelt. Og det er denne sammenhæng mellem strømme og magnetfeltet. Og så er det noget andet. Det er fjernvirkningen. Det vil sige, at vi har en strøm her, og vi måler magnetfeltet der. Og ved at måle magnetfeltet her, kan vi sige noget om strømmen her. Faktisk er det sådan, at det magnetfelt, vi måler her, det er summen af bidrag fra alle mulige strømme i hele universet faktisk. Ja, og hvad har det så med jordens magnetfelt at gøre? Efter den der opdagelse, 1820, så rejste H.C. Ørsted i 1834 til Göttingen for at besøge Carl Friedrich Gauss. Göttingen, det var dengang mekka for geomagnetisme simpelthen. Fordi Gauss havde opfundet en metode for at måle magnetfeltet absolut. Og det var Ørsted interesseret i. Og så byggede han i 1840, det første geomagnetiske observatorium i Danmark, efter forbillede af Gauss. Og så har man lavet samtidige målinger flere steder på jorden. Og det her er en af disse historiske optagelser her. Og hvis vi nu kigger lidt nærmere ind, det er deklinationen, altså misvisningen, for en dag i august 1840. Og disse her, det er enkelte timer. Og helt øverst har vi Sankt Petersburg, så kommer Uppsala, så kommer København. Nederst har vi Göttingen. Ja, og så fortsætter det. Helt til Dublin og Greenwich og så. Og det vi kan se her, det er, vi har nogle forstyrrelser. Det er en såkaldt magnetisk storm. Og i modsætning til enhver storm, som vi har lige nu udenfor, som er ret lokalt, for eksempel kun i Europa, så er en magnetisk storm, den er global. Og det kan man se, disse forstyrrelser her, de er stort set ens overalt. Okay, og hvad er så disse forskellige bidrag til jordens magnetfelt? Det her er jo kun et bidrag.
Ja, vi har de ydre kilder. Og det er altså en vekselvirkning mellem solens magnetfelt og jordens magnetfelt. Det giver nogle elektriske strømme i ionosfæren, det vil sige i det øverste luftlag mellem 100 og 1000 km og magnetosfæren. Og så har vi de indre kilder. Og de indre kilder, det er skorpen, det vil sige de øverste 20-30 km af jorden. Så har vi kappen, som er umagnetisk, det er alt for varmt. Og så har vi kernen, og kernen er flydende. Den ydre kerne er flydende. Vi har altså to forskellige bidrag til jordens magnetfelt fra jordens indre. Det første er skorpefeltet på grund af magnetiseret materiale. Og det andet er nogle elektriske strømme i jordens ydre kerne, i en dybde på mere end 3000 km. Og hvis vi nu ser på størrelsesorden af disse bidrag. Vi har altså de indre bidrag, de indre kilder. Langt den største del skyldes elektriske strømme i jordens kerne. Det er 94% af det magnetfelt, som vi måler ved jordens overflade, skyldes elektriske strømme i kernen. Skorpens bidrag, det er kun 3% i gennemsnit, hvis vi midler over hele jordoverfladen. Men enkelte steder kan det være langt kraftigere. For eksempel i Nordsverige, hvor der er forekomst af jernmalm, der har man langt større bidrag end fra skorpen. Kernefeltet og skorpefeltet sammen, det er altså de indre kilder. Og så har vi de ydre kilder. Og de ydre kilder, hvis vi ser på, en gennemsnit, så er det kun 3%. Men de ydre kilder, som skyldes elektriske strømme i ionosfæren og i magnetosfæren, de er meget tidsvariabelt, meget dynamisk. Og selv hvis vi kun er interesseret i at studere jordens indre magnetfelt, altså processer i kernen og i skorpen, så er det altafgørende, at vi tager hensyn til de ydre kilder, fordi ellers vil vi få en forstyrret billede af de indre kilder. Ja, og magnetfelt, hvad er det for en størrelse? Magnetfeltet, det ved vi alle sammen, det er en vektor. Det vil sige, at det har tre komponenter. Vi har en x-komponent, som peger mod nord, og det er geografisk nord. Så har vi en y-komponent, som peger mod øst, og vi har en vertikal komponent, som peger nedad. Og nu måler vi jo nu i dag magnetfeltet i Tesla, eller i geomagnetisme bruger vi nanotesla. Før har man jo haft enheden Ørsted. Styrken af magnetfeltet her i København er en halv Ørsted, eller 50.000 nanotesla. Og fra nu af vil jeg så drejne videre i nanotesla. Magnetfeltet er kraftigst ved polen, eller ved polerne, der er det omtrent 60.000 nanotesla. Ved ækvatoren er den kun 30.000 nanotesla. Her i København er det omtrent 50.000 nanotesla. Og så har vi misvisningen, altså deklinationen. Det er retningen eller vinklen mellem kompassnålens retning og geografisk nål. Og den er for tiden 4 grader her i København. Men så har vi inklinationen. Inklinationen er vinklen mellem horisontal og jordens... det er vinkel mellem horisontal og magnetfeltets retning. Og der er det faktisk sådan, at den vinkel er 70 grader. Det vil sige, at magnetfeltet peger mest nedad her i København. Hvis vi går hen til den magnetiske nordpol, så har vi en inklination på 90 grader. Det vil sige, at magnetfeltlinjen er perfekt lodret. Det er simpelthen definitionen af den magnetiske nordpol. Hvis vi går hen til den magnetiske ækvator, så har vi en magnetfeltslinje, som er horisontalt, altså en inklination på 0 grader. Og her i København har vi så en inklination på 70 grader. Her vises der... magnetfeltet for de sidste 100 år. Og vi ser jo den der langsomme forandring af magnetfeltet, det skyldes processer i jordens indre.
størrelsesorden er 2.000 nanotesla, altså 2.000 nanotesla ud af 50.000 nanotesla. Det er 5%. Altså en forandring er 5% i løbet af 100 år. Det er en typisk størrelse. Enkelte steder er det langt, langt kraftigere, eller langt stærkere end disse 5%. Og hvis I nu kigger lidt nærmere på de sidste 20 år, så er det sådan, at vi har den der langsomme trend, og det skyldes nogle forandringer i processen. Det skyldes nogle processer i jordens dybe indre. Ja, og så har vi det der støj, og det er ikke målestøj. Det er faktisk de eksterne kilder. Det kan man tydeligt se her, at vi har en årlig variation. Og det skyldes, at om sommeren er de eksterne kilder, disse eksterne strømsystemer i ionosfæren, de er kraftigere end om vinteren. Det tyder jo på, at det er en påvirkning af solen. Og hvis vi nu kigger på en måneds data på samme skala, så ser det sådan ud her. Vi har en daglig variation, sådan her. Det skyldes nogle ionosfæriske bidrag. Og så pludselig den 16. og 17. marts, så kommer der en kraftig forstyrrelse. Det er en geomagnetisk storm. Hvis vi nu kigger lidt nærmere på de satellitter, som findes for opmåling af jordens magnetfelt. Det fandt jo satellitter før Ørsted-satellitten. Det fandt faktisk to satellitter. Det ene er Pogo-satellitten, som kun måler styrken af jordens magnetfelt, men ikke retningen. Og så var der Maxar-satellitten. Maxar-satellitten var det første satellit for at måle både styrken og retningen af magnetfeltet. Desværre levede Maxar-satellitten kun i 6 måneder. Og efter Maxar, så var der flere lande, som har prøvet at bygge en efterfølger til Maxar-satellitten. Men det lykkedes altså først Danmark 20 år senere med Ørsted-satellitten. Og Ørsted-satellitten har været en trendsetter, fordi de samme instrumenter blev så også brugt på andre satellitter. Blandt andet på den argentinske Saxé-satellit. I kan jo se, at det er simpelthen en kopi af bommen med instrumenterne på Saxé-satellitten. De samme instrumenter, altså vektormagnometer og stjernekamera, de flyver også på den tyske Champ-satellit. Ja, og selvfølgelig på Swarm-satellitterne. Men hvorfor er vi overhovedet interesseret i at måle jordens magnetfelt fra rummet? Altså, hvorfor gør vi det? Nøgleord her er den globale afdækning. På det her kort, disse gule prikker, det viser de steder, hvor vi har geomagnetiske observatorier. Her i Danmark har vi 4. Der er et observatorium i Brofelde, og vi har 3 observatorier i Grønland. Og verden over findes det 160 observatorier, mere eller mindre. Men det er jo store huller, især i havområderne. Så hvis vi nu tager en satellit og kun en enkelt dag, så får vi en global afdækning, som er næsten lige så godt, som man får med alle 160 geomagnetiske observatorier. Og det skyldes her, at satellitens bane, eller satellitens omløbstid, er typisk 90 minutter. Det tager altså en satellit 90 minutter at komme en gang rundt om jorden. Det vil sige, at i løbet af 24 timer har vi 15 orbits, 15 omløb. Og den der orbitplan, den er fast eller næsten fast i forhold til solen, mens jorden roterer under den. Der er en rotation hvert 24 timer. Det vil sige, at i forhold til jorden ser vi så det her karakteristiske mønster. Det er altså disse 15 omløb på en dag. Og hvis man tager 4 dage med satellitdata, så får vi jo en næsten perfekt global afdækning. Og nu kan I forestille jer, ja, vi har jo ikke kun målinger fra få dage, eller uger, eller måneder. Vi har jo 20 års målinger. Og det muliggør at adskille både, eller at bestemme både
finstrukturen i jordens magnetfelt, og også den tidslige forandring af kernefeltet af jordens magnetfelt. Ja, og hvordan gør man det? Okay, altså, det her er argumentet, hvorfor vi er interesseret i at måle jordens magnetfelt fra rummet. Og et andet spørgsmål er jo, hvorfor er det overhovedet muligt at gøre det? Det kan vi gøre, fordi magnetfeltet er et potentialfelt, og et potentialfelt har nogle fantastiske egenskaber. Blandt andet betyder det, at ved at måle magnetfeltet i satellithøjde, kan vi sige noget om, hvordan ser magnetfeltet ud ved jordens overflade. Og vi kan også gå et skridt længere end det. Vi kan sige noget om, hvordan ser magnetfeltet ud i 3000 km dybde, der hvor hovedparten af magnetfeltet bliver skabt. Det er det ene egenskab af et potentialfelt. Det andet egenskab er, at det er muligt at adskille ytre og indre kilder. Det vil sige, hvis vi foretager en måling i satellithøjde, er det muligt at sige, hvilken del af det målte magnetfelt i gennemsnit stammer fra kilder, som ligger indenfor satellitens bane, og hvilke stammer fra kilder, som ligger udenfor satellitens bane. Altså derved er det muligt at adskille de magnetosfæriske bidrag fra bidrag i kernen og i skorpen. Og hvordan gør man det? Ja, nu kommer Gauss ind i spillet igen. Og I behøver ikke at blive bange. Det er den eneste ligning, jeg har i mit hele foredrag. Det bliver ikke værre end det her. Det er en metode, som Gauss har opfundet 1835. Og vi bruger den samme metode også i dag. Det er en rækkeudvikling af magnetfeltet ved hjælp af nogle kuglefunktioner. Og vi har nogle ekspansionskoefficienter, vi har nogle udviklingskoefficienter, G og H, det er de såkaldte Gauss-koefficienter, de beskriver de indre kilder, altså det vil sige processer i kernen og i skorpen. Og så har vi nogle koefficienter QNM og SNM, som beskriver de ytre kilder. Ja, og lad os nu fokusere på de indre kilder. Og det her er jo en rækkeudvikling, hvor det er muligt at tage flere og flere led med. Og lad os nu starte med det første led. Det betyder, at vi tager koefficienten G1,0. Og G1,0 har en geometrisk forklaring. Det er vist her. G1,0 svarer til et magnetfelt fra en stangmagnet i jordens centrum, hvis akse falder sammen med jordens rotationsakse. Selvfølgelig har vi ikke en stangmagnet i jordens centrum. Det er bare et billede. Det er en matematisk beskrivelse. Det er en virtuel magnet. Hvis vi tager de første tre led med i den rækkeudvikling, så svarer det til en stangmagnet i jordens centrum, hvis akse er halet i forhold til rotationsakse. En halning på 10 grader for tiden. Og hvis vi tager det første 6 led med i den rækkeudvikling, så svarer det til en stangmagnet, hvis akse er halet med 10 grader, og hvis centrum er forskudt i forhold til jordens centrum, en forskydning på omtrent 450 km hen mod Japan. Det betyder så, at vi kommer længere væk fra Sydamerika, og det er grunden, hvorfor magnetfeltet i Sydamerika bliver sværere. Og en typisk magnetfeltsmodel, en simpel typisk magnetfeltsmodel, den har 195 koefficienter. Det er en magnetfeltsmodel, som vi har i vores smartphones. Og magnetfeltstyrken af en sådan model, det er vist her. Men man kan jo tydeligt se, at rigtig med 6 koefficienter får vi en rimelig god beskrivelse af, hvad der foregår. Det er nu en standardmodel med 195 koefficienter, og i løbet af årene har vi så forbedret vores metoder. Vi fik flere og flere data, og det gav
en hel del forsidestof, både på fagtidsskrifter, internationale fagtidsskrifter, men også på danske aviser, på de danske aviser. Og især har vi en model, som vi kalder for kaosmodellen. Kaos, det står for Champ, Ørsted og Swarm. Og vi bruger altså data fra 20 år fra disse tre satellitter, plus data fra 160 observatorier. Og det er en model, som både beskriver den tidslige forandring af kernefeltet, vi beskriver skorpefeltet og også de eksterne variationer, det vil sige de magnetosfæriske variationer. Og det er en model, som har næsten 33.000 modelparametre, som er estimeret på basis af 7,5 millioner datapunkter. Ja, og nu kommer vi ind på Ørsted-satellitens efterfølger. Det er svært. Fordi allerede inden opsendelsen af Ørsted-satellitten i 97 faktisk, kom jeg i tanke om, hvad skulle der ske næsten? Og vores tanke var, at det næste skridt skulle være, i stedet for at tage måling fra en enkelt satellit, det vi har brug for er at have samtidige målinger fra flere steder i rummet. Vi har altså brug for en hel sværm af satellitter. Og det blev så til et forslag til ESA i 98 år, altså inden opsendelsen af Ørsted-satellitten. Og konceptet dengang bestod i, at vi foreslår at sende op 6 Ørsted-type satellitter. ESA har vel modtaget det forslag. Det blev placeret som nummer 4 ud af 27, men ESA har kun støttet de første 3. Set i bagspejlet tror jeg, at det projekt var simpelthen for ambitiøst for ESA, fordi tanken om, at man bare bygger 6 Ørsted-type satellitter og sender dem op, det var for revolutionært for ESA dengang. Og derfor har vi ændret strategien. Vi har sendt ind et revideret proposal, dengang kun med 4 satellitter, og det var M4 Champ-satellitter. Og så skulle vi selvfølgelig også ændre i logo på den her. Så blev vi valgt ud til det såkaldte fase A-studie. Men det afgørende her er, ESA vil gerne have forslag til satellitmissioner, som er afprøvet og ny. Altså afprøvet og ny. Ja, og hvordan gør man det? Og der var vores argumentation, ja, men her har vi et forslag, som er afprøvet, fordi det er baseret på afprøvet teknologi. Men måden, hvordan vi analyserer data, det er jo fuldstændig nyt. Vi tager hensyn til konstellationsaspektet. Så blev vi valgt ud til en såkaldt fase A-studie, så har vi lavet en end-to-end mission simulation, og vi fik at vide fra ESA, ja, I skal bevise, at I kan klare os med 3 satellitter. Ikke 4 satellitter, 3 satellitter. Og selvfølgelig har vi så arbejdet på at bevise, at det kan klare os med 3 satellitter. Men vi har altså sagt til ESA, altså ikke færre end 3 satellitter, fordi ellers, man kan ikke forestille sig en sværm med kun 2 satellitter. Det går ikke. Så det blev accepteret. Og i 2004 blev så det der koncept udvalgt for ESA, og det blev så sendt op i 2013, ja. Og efter ESA har valgt ud det forslag, så har de lavet deres eget logo. Så kan man spekulere om, hvordan det er. Swarm-satellitterne, det er 3 identiske satellitter. Og 2 af disse satellitter flyver ved siden af hinanden, en afstand på 160 km. Og så har vi en tredje satellit i en lidt højere bane. Og instrumenteringen, det svarer nogenlunde til, hvad vi har på Champ-satellitten. I hvert fald hovedinstrumentet er det samme som på Ørsted. Det vil sige, at vi har stjernekammer og vektormagnetometret, og så har vi et absolut instrument.
Så har vi også måleinstrumenter for at måle det elektriske felt og plasmatætheden. Tiden og positionen, det får vi ved hjælp af GPS-motoren. Og så har vi også et instrument, et accelerometer, for at måle lufttætheden. Og ideen er, at accelerationen måler andre ændringer i luftmodstanden i den højde. Altså en højde på 460 km. Og det kan så bruges til at sige noget om lufttætheden i den højde. Desværre er det her det eneste instrument, som faktisk ikke virker på satellitterne. Desværre. Ja, og så var det opsendelse. Og det gik ved første forsøg. Men desværre, som I kan se, det var jo en tåret dag. Altså efter 2 sekunder kunne man ikke se noget som helst. Efter 4 timer var satellitterne oppe på plads, og det blev de sluppet fri. Det ser vi her. Og et par dage senere var det udfoldelsen af bommen. Det er for den ene satellit, og her i baggrunden ser vi det for den anden satellit. Ja, og her har vi den øverste satellit. Og bommen, det er faktisk en hale. Det betyder, at den flyver altså med bommen bagud. Og her kan vi også se de 2 andre satellitter, som flyver der ved siden af hende. Det var altså om svormsatellitterne. Og lad os nu kigge på, hvad er det en satellit, eller enten Ørsted eller Swarm måler. Og hvad vi ser her, er ret kedeligt. Fordi det er den målte radialkompensant i magnetfeltet i satellithøjde. En højde på 460 km. Og det er ret kedeligt, fordi det er alt domineret af kernefeltet, og kernefeltet er domineret af dipolfeltet. Det vil sige, at vi har nogle feltlinjer, som peger nedad på den nordlige halvklode. Det vil sige, at vi har blå farve, negativ, og vi har røde farve, fordi feltlinjerne peger opad på den sydlige halvklode. Og det er nu en animation, som jeg vil starte. Vi har en skala på plus minus 60.000 nanotesla. Det er altså styrken af magnetfeltet. Og nu fjerner vi kernefeltet og kigger på, hvad bliver det til overs? Og så er det næsten ingenting til overs. Og så skruer vi op for følsomhed med en faktor 1000. Nu har vi plus minus 60 nanotesla. Det er her er en magnetisk storm. Det er altså magnetosfæriske bidrag. Hvis vi også fjerner det her, så er det dominerende felt er nu ionosfærefeltet. I hvert fald på dagsiden. På natsiden har vi ikke noget, men på dagsiden kan man se, at vi har et strømsystem, som følger solens bevægelse. Sådan her. Hvis vi også fjerner det, så har vi det altdominerende, altså nu skorpefeltet. Nu har vi en følsomhed på plus minus 10 nanotesla. Og til sidst, så fjerner vi også skorpefeltet. Og så skal vi virkelig skrue op for følsomheden, plus minus 2 nanotesla. Og hvad vi ser nu, det er tidevandsbevægelsen i havet. Det er et magnetfelt, som skyldes, at havet, saltvandet bevæges i havet. Altså plus minus 2 nanotesla til plus minus 60.000 nanotesla. Det er størrelsesorden af de kilder af de processer, som vi skal kigge på inden for geomagnetismen. Og lad os nu kigge på, hvad måler hvad måler svormsatellitter? Det er nu en dags måling, og jeg har tegnet ind styrken af magnetfeltet. Det er selvfølgelig kraftigst ved polerne, og svagest ved ekvatoren, og især i det her område, den såkaldte sydatlantiske anomali. Det område, hvor magnetfeltet er svagest. Ja, i alt har vi altså 15 omløb på en dag. Og lad os nu tage en enkelt orbit ud. Det gør vi nu. Vi tager den ene orbit her. Og noget
kigger vi på magnetfeltstyrken som funktion af geografisk bredde. Her har vi Sydpolen, her har vi ækvatoren, og her har vi Nordpolen. Og ligesom her, det er de faktiske målinger. Magnetfeltstyrken foretaget ved hjælp af M-svormsalitten. Og hvis vi nu kigger på, hvordan vil en magnetfeltsmodel se ud? Hvis vi kun tager det mest simple model, det vil sige en stangmagnet i jordens centrum, så giver det en magnetfeltstyrke, som vises med det her. Det passer jo ikke særlig godt. Hvis vi tager 8-koefficienter, så får vi en sådan magnetfeltsmodel. Okay, og nu tager vi flere og flere koefficienter, så får vi en bedre og bedre tilnærmelse. Det her er med 15 koefficienter, så har vi 24, 35 og så videre. Ja, og med vores standardmodel, som har 195 koefficienter, så kan man faktisk ikke længere se en forskel mellem målinger og model, end på det skala. Ja, og derfor skal vi nu kigge på forskellen mellem det målte magnetfelt og modelfeltet. Og der er vi så, i stedet for op til 50.000 nanotesla, er vi så nede på en afvielse på ja, måske plus minus 20 nanotesla, plus minus 50 nanotesla. Og det er nu for den ene orbit, og nu har jeg også delt orbit op i den del, som er på dagsiden, indtegnet med rød farve, og den del, som er på natsiden, indtegnet med blå farve. Den magnetfeltsmodel, som vi har trukket fra, den beskriver kun kernefeltet. Og vi ser nogle småskala variationer her, det skyldes blandt andet skorpefeltet. Så hvis vi nu også trækker kerne og skorpefeltet fra, så får vi det her. Så har vi stadigvæk en lang bølgevariation. Det skyldes de magnetosfæriske bidrag. Så hvis vi også trækker det magnetosfæriske felt fra, så får vi det her. Det var den ene orbit for den dag. Og nu går vi tilbage og kigger på alle 15 orbits på den dag. Det har vi her. Både på natsiden, tegnet ind med blå, og på dagsiden. Og man kan tydeligt se, at på dagsiden er målinger langt mere forstyrret. Det skyldes, at på dagsiden har vi nogle solstråling, det vil sige, at vi har nogle ekstra strømme i ionosfæren, det giver nogle ekstra magnetfeltsbidrag. Det vil sige, at hvis vi kun er interesseret i at studere de indre kilder, altså skorpefeltet og kernefeltet, så er det langt bedre, hvis vi kun tager natsidedata. Og det gør vi nu. Vi tager altså kun natsidedata, og så har vi afvielsen mellem målinger og model op til plus minus 5, plus minus 10 nanotesla. Så er det spørgsmål, om det er målefejl. Men heldigvis er det jo sådan, at svorm består jo ikke kun af en satellit. Og vi kunne så sammenligne med en anden svormsatellit. Det er så målinger foretaget med den anden satellit, som flyver i en afstand på 150 km. Og de to måler jo næsten det samme. Derfor, nu kan vi kigge på forskellen. Og forskellen er vist her. Og nu er vi nede på langt under en nanotesla. Men vi kan gøre det endnu bedre. Fordi på den dag var det sådan, at Swarm Bravo-satelliten var 160 km bag Swarm Alpha. Det vil sige, at efter 5 sekunder vil Swarm Bravo være på samme sted, hvor Swarm Alpha har været 5 sekunder før. Hvis vi forskylder tiden med 5 sekunder, så får vi en endnu bedre overensstemmelse. Og det er vist her. Ja, og det er altså sammenligning af målinger foretaget på to forskellige satellitter, men afstand på 150 km. Og det er jo fantastisk. Det viser jo, hvor nøjagtige disse målinger er. Men det fortæller også lidt om nøjagtigheden af vores magnetfeltsmodel. Og jeg kan altså ikke lade være med at gøre lidt reklame for vores kaosmodel her.
Hvis vi nu tager en uges data, det er målinger foretaget i satellithøjder. Så laver vi en magnetfeltsmodel, så siger vi noget om, hvordan ser magnetfelt ud ved jordens overflade. Det her så det her. Og ved hjælp af den magnetfeltsmodel kan vi også sige noget om, hvordan ser magnetfelt ud ved kernekappegrænsen. Det vil sige i 3000 km dybde. Og der er det jo tydeligt, at magnetfelt er langt mere finstruktureret, fordi vi er tættere på kilden, på de elektriske strømme der. Men magnetfelt er også langt kraftigere, fordi skalaen heroppe går op til 70.000 nanotesla. Her er det 700.000 nanotesla. Altså magnetfeltet i 3000 km dybde er omtrent 10 gange stærkere sammenlignet med magnetfeltet ved jordens overflade. Og magnetfeltet virker jo som en skjold overfor ladede partikler. Og det ser vi især, når det kommer efter en soludbrud. Så her har vi solen, så har vi en soludbrud, og denne plasmasky rammer jorden og vekselvirkninger med jordens magnetfelt. Ja, og det ser vi blandt andet ved polarlys i polområderne. Men det har også indflydelse på, hvad der foregår på de lavere bredder. Og især de steder, hvor magnetfeltet er svagest, det er i den sydatlantiske anomali. For det her, disse hvide prikker, er de steder og tidspunkter, hvor der er fejl i sværmsatellitterne. Fejl i elektronikken. Og det er helt tydeligt, at de foregår først og fremmest i det her område, fordi magnetfeltet er svagest i det område. Og derfor er det så afgørende at vide noget om, hvordan vil det her område udvikle sig med tiden. Vil magnetfeltet blive kraftigere? Vil det blive endnu sværere? Og vil måske området flytte sig? Fordi det er en kraftig dynamik i jordens kernefelt, hvordan det ændrer sig. Og det ser man måske tydeligt, hvis vi kigger på den anden tidslige afled, altså accelerationen af magnetfeltet de sidste 20 år. Og det går også op og ned. Det er virkelig en kraftig dynamik, som afspejler ændringer i strømningsmønstret i jordens kerne. Og magnetfeltet er den eneste mulighed for at kortlægge de strømningsmønstre, som vi har i den ydre kerne. Så har man selvfølgelig prøvet at bruge computersimuleringer til at lave en slags vejrprognose, en klimaprognose om, hvordan vil magnetfeltet udvikle sig med tiden. Og hvis vi synes, at det er vanskeligt at lave en nøjagtig vejrprognose, så er det endnu vanskeligere at gøre en prognose af magnetfeltet, fordi for en klima- eller vejrprognose, for en klima- eller vejrprognose kan man jo kun løse de hydromagnetiske ligninger. For at løse det geodynamiske problem, skal man løse de hydrodynamiske plus de elektromagnetiske ligninger. Og det er altså langt, langt mere kompliceret. Alligevel, man har nu prøvet, at man har startet med at gøre det. Og det her er en sådan simulation, som viser, hvordan man forventer, at magnetfeltet vil forandre sig de næste 100 år. Og det var så sådan, at jeg prøver lige en gang til. At det sydatlantiske, den sydatlantiske anomali, den vil så forandre sig og flytte sig lidt mere mod vest, hvis den så starter, når den starter. Og den gør den ikke. Så fortsætter jeg bare. Forandringer i jordens magnetfelt, det har jo også betydning for positionen af den magnetiske nordpol. Den magnetiske nordpol, det er det sted, hvor magnetfeltslinjen er vertikal. Og den magnetiske nordpol har man opdaget eller opmålet første gang i 1840 ved hjælp af en ekspedition derhen. Og det har man så gjort også senere.
Og nu gør vi det selvfølgelig ved hjælp af satellitter. Så i 1840, der var den magnetiske Nordpol. Hvor er den? Her. Og så har den flyttet sig lidt frem og tilbage i løbet af de næste år. Men fra 1980, så gik det pludselig stærkt. Og det ser jeg nu. Så jeg skal lige se her. Nordpolens position i 98, det var i det nordlige Canada. I 2008 var den på vej hen til den geografiske Nordpol. Og sidste efterår, så kom den faktisk lige forbi den geografiske Nordpol. Og det ser vi også her. Det er positionen af den magnetiske Nordpol, baseret på målinger foretaget med svormsatellitterne. Altså, den kom forbi den geografiske Nordpol med en afstand på kun 500 km i oktober 2019, og nu er den på vej hen mod Sibirien. Okay, nu har vi kigget på kernefeltet. Lad os til sidst se lidt på skorpefeltet. Fordi skorpefeltet er jo et udtryk af magnetiseret materiale i jordens skorpe. Og jordens skorpe, det er det øverste 10, 15, 20, 30 kilometer. Og skorpen er tykkere under kontinenterne end over havet. Det betyder så, at typisk er skorpefeltet, altså magnetfeltet, er kraftigere over kontinenterne sammenlignet med oceanerne. Og man kan også se noget andet, og det er, man har nogle striber af magnetfeltet, som er parallel med spredningsryggen i Atlanterhavet. Og det er sådan, at skorpen virker som en slags gigantisk båndoptager. Magma kommer op her, bliver så afkølet, og fastfryser på det tidspunkt, det magnetfelt, som fandt på det tidspunkt. Ja, og så kommer nyt materiale op. Og derfor virker skorpen som en slags gigantisk båndoptager, som fortæller noget om historien af jordens eget magnetfelt. Tilbage i tiden, for 10 millioner år op til 100 millioner år. Og jeg vil gerne vise jer en animation, som viser, hvordan skorpefeltet ser ud, set med svormsatellitterne. Her kan vi jo tydeligt se disse striber, som følger spredningsryggen. Og nu kigger vi ind på Australien. Og hvis vi så kombinerer satellitmålinger med jordbaserede målinger fra fly, så får vi et endnu mere nøjagtigt kort. Og her kan man også tydeligt se disse striber her. Det vil sige, at det er disse parallelle striber her, som fortæller os noget om, hvordan vi har den, hvornår vi har haft den sidste polvending. Det var for 780.000 år siden. Det var skorpefeltet. Hvis vi nu ser på tidevandsfeltet, så er det et meget lille bidrag. Men alligevel er det muligt at ekstrahere det fra satellitmålinger, fordi vi kender nøjagtigt, vi kender jo præcis periodiciteten af tidevandsfeltet. Og det ser altså sådan ud, og skalaen er, størrelsesorden er altså 1-2 nanotesla. Ja, til sidst vil jeg fortælle noget om anvendelsen. Hvad kan man bruge det til? Selvfølgelig kan vi bruge magnetfeltet for at
får en dybere forståelse af de processer, som foregår i jordens indre, i kernen og i skorpen. Men det har også praktisk anvendelse. Vi bruger magnetfeltet til navigation, selvfølgelig ved hjælp af kompas, men vi bruger det også i vores smartphones, fordi det er den eneste mulighed at se, i hvilken retning vi peger. Dyrene, de har ikke brug for kompas eller smartphone, de har en magnetisk sans. Vi ved endnu ikke, om vi mennesker også har en magnetisk sans. Det er ret mange spekulationer om det. Men en anvendelse, hvor vi faktisk bruger magnetfeltet, det er til eftersøgning af olie, for eksempel. Når man borer ned efter olie, så foregår det typisk sådan, at man starter med at bore ned 1-2 km, og så fortsætter man horisontalt op til 10 km. Men GPS'en virker jo ikke under jordoverfladen. Den eneste mulighed for at finde ud af, i hvilken retning man borer, er ved hjælp af en magnetfeltsmodel. Og ved siden af dette borehovedet har man et magnetometer, som hele tiden sammenligner det målte magnetfelt med en magnetfeltsmodel, som fortæller, hvad er det forventede retning og styrke af magnetfeltet på det sted. Og det er altså den mulighed for at se noget om, eller den mulighed for at styre for at styre borgerne. Ja, til sidst vil jeg fortælle lidt om, hvordan det er med dyr. Fordi der er det også mange publikationer om det. Og især har det været en publikation af et forskerhold, som har brugt Google Earth-billeder for at se på retningen af køer. Det kalder de for en non-invasive method. Og de fandt så ud af, hvis man gør det ved hjælp af statistikken, det er altså, ifølge dem er det statistisk signifikant, at disse køer, de stiller sig i nord-syd retning. Og det var altså ikke den 1. april. Det er et peer-reviewed journal. Og det er jo, altså det er jo ingen grænser for, hvad det kan publiceres. Så er det jo, ja, men det er jo lidt svært, hvis man ser på en ko fra satellitbilledet, at se forskellen, hvad er hovedet og hvad er hale for en ko. Det kan man gøre, hvis man kigger på jorden, på grund af det bliver. Så det har de også gjort, og der fandt de det samme. Og det sidste nu er, at samme forskerholdet har nu også publiceret det. Det gælder også for hunde. Hunde åbenbart har en fortrinsretning, når de skal tisse. Okay, med det her vil jeg gerne afslutte. Måling af jordens magnetfelt, det fortæller altså virkelig noget om, hvad der foregår i jordens indre. Ørsted-satelliten har været en trendsetter. Alle andre satellitter efter Ørsted-satelliten bruger de samme instrumenter. Og nu har vi jo tre satellitter, vi har Swarm-satellitterne, og ja, vi håber på, at de giver målinger i hvert fald i 10 år mere. Og dermed vil jeg gerne takke for jeres opmærksomhed.